Hej, det er mig, Jørgen Hansen. Jeg har fået et spørgsmål for Toflund Soufflé, og han spørger, om jeg har nogle gode scoretricks. Altså, nu er jeg ikke så tit i byen og sådan noget, men når jeg er, så plejer piger faktisk bare at komme til mig. Kommer bare helt automatisk. Men mit bedste råd vil nok være at være dig selv. Smile og bare have det sjovt. Ja, hvad er det rigtigt at sige? Hvis de ikke kommer af den grund, så er de bare ikke de rigtige. Altså, det er bare noget værd lort, så. Men nu hvor vi sidder og snakker om det, så når jeg drikker med min drenge, så sidder vi altid og får en drink, der hedder Orgasme. Og det er bare en fucking god drink, man. Jeg elsker den bare, men jeg plejer faktisk kun at få 2-3 stykker, for jeg bliver meget nemt fuld. Og så gør jeg nogle dumme ting, som at gå og knippe op af en dør eller et eller andet. Jeg bliver helt lederlig og sådan noget. Men det er sådan noget mærkeligt noget, men det er faktisk bare det mit spørgsmål var. Og så ses vi nok bare til næste spørgsmål.